Vi befinder os i Lunde på Nordfyn på en svinegård, hvor vi må producere 22.000 slagtsvin. Det er en dankorn-silo på 1000 tons, og vi investerede i sidste år, fordi at vi har opbevaring i forvejen, men vi vil gerne have, så vi har til et år ad gangen, og så køber vi korn ind ved naboerne i høst. Vi bruger det til at få det tørt ned og opbevaret. Her der får du det rørt rundt, og så får du en ens vare ud af det. Så når vi er færdige med at tørre og røre den rundt, tager vi en prøve af den, og derop til mere vi vores foder efter til grisene. Når vi ikke har mere korn, så køber vi op ved naboer, som har det liggende, men så kunne der godt være 10% protein i noget af det, og 8,5% i noget andet. Så nu ved vi, hvad vi vil have foder med. Vi har valgt at få den finansieret igennem leasing, fordi Dankorn havde et koncept, hvor vi kunne lease det, og det var en nem måde at skaffe penge på. Det har været en nem proces. Dankorn havde jo konceptet, og det tog jeg banken med og fik god for, og så har det bare kørt. Det gjorde vi, fordi de havde det færdige koncept, og de var klar med ansøgningen til kommunen og det hele. Det var kun at sige ja til, at vi gerne vil have den silo. Vi bestilte i sidste øjeblik, og vi fik støbt pladsen, og så tog vi på ferie 14 dage, da vi kom tilbage, der stod siloen, som det skulle. Jeg har fået det, jeg har købt. Det har jeg.